alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, og mig og Lærke, vi skal til Tyrkiet sammen, hvor vi skal vlogge og bade og ja, så laver vi nogle videoer, eller vlogs, når vi er dernede, sådan, for eksempel når vi kommer ud af lufthavnen, vi flyver ikke med samme fly. Nej. Det er lidt så ærgerligt. Jeg tror, vi vlogger lidt på begge ting måske. Ja, du kan måske vlogge, når du kommer dernede, så kan jeg måske sådan stå på hotellet og vente, når du kommer. Eller sådan noget. Ja, så vlogger jeg på vej derned, og så når det er... Det kan jeg også. Altså, altså ikke flyver, det er måske lidt, ja. Så kan vi tage måske lidt billeder og fortælle lidt, hvad vi laver. Altså. Ja, og så tager vi nogle billeder, så sætter vi dem ind på skærmen, og altså noget måske. Eller sådan noget. Ja. Men ja. Vi kommer til at lave rigtig mange videoer. Virkelig mange. Jeg tror, der skal i hvert fald komme 5 vlogs. Og vi skal være der i 10 dage. 10 dage. 10 dage. Ja. Og det er derfor, at jeg lige er i gang med at hente iMovie, der lige er kommet. I kan bare skrive i kommentaren, hvis I har nogle videoer, eller I vil se, hvad jeg er på. Der er 3 dage til jeg skal på ferie, og 22 timer, og hvad for en dag rejser I? Torsdag. Vi kommer hjem. Så det skulle da ikke 3 dage? Jo. Fordi der er 22 timer. Og det er næsten en dag, jo. Det er ikke sindssygt at kaste med ens mobil. Jeg har den til 4 dage. Det er fordi, at vi rejser ikke samtidig på. Nej. Jeg kommer sådan om middagen. De kommer sådan om aftenen. Men vi kommer faktisk også om middagen. Det er lidt underligt. Nej, der er ved en 4-tiden. Ja, vi kommer sådan ved en... Vi skal flyve ved 10:10, og så kommer vi... Ja, vi flyver ved en 3-tiden, så derfor er vi der. Altså, vi er i selve landet ved en 4, 5, 6, 7, 8 tiden. Jeg tror nok, det var 6-tiden. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Okay, men... Undskyld, hvis I ser lidt meget herover, men det er bare min telefon, der lige skal i gang med at virke, så vi kan lave noget vlogs. Shit. Det er fordi, vi skal også lave... Lige om lidt, så laver vi en YouTuber. Og ja, den skal I glæde jer til. Men vi gider ikke fortælle alt for meget om den. Men det var alt for den her video. Husk at like og subscribe, hvis I vil se mere fra vores kanal. Og så ses vi bare i vores næste video.